akrobater og sportsstjerner kan gang på gang gøre os imponeret og fascineret over menneskekroppens formåen. Men hvad er vi mere gennemsnitlige mennesker egentlig i stand til at lære kropsligt og mentalt? Det har Praksisredaktionen sat sig for at teste med mig som prøveklud. I den her sæson vil redaktionen hver uge kaste mig ud i en ny udfordring. I den første skal jeg multitaske og samarbejde om at flyve et Boeing 737 fly med 200 heldigvis imaginære passagerer. Dagens udfordring for Cecilie Bæk er, om hun på en dag kan lære at flyve sådan en her, en Boeing 737. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det før, så jeg er meget spændt. Jeg tror, det er svært. Jeg tror, der er mange knapper. Jeg tror, det kræver sindssyg koncentration. Og hun skal se, om hun kan blive bedre til at flyve end ham her, Vild med dans-finalisten og OL-guldvinderen Eskil Ebbesen. Det er nok første gang, jeg kommer til at... første og sidste gang, jeg kommer til at prøve det, så jeg glæder mig rigtig meget. Nu skal jeg op mod Cecilie, og jamen altså, jeg tror da, jeg kan slå dem. Det er jeg er i hvert fald optimistisk. Hej. Velkommen. Hej, Jens Christian. Velkommen til Center Pilot Academy. For ikke at være på helt bar bund, får Cecilie og Eskil hjælp af en luftkaptajn. Og med besætningsmedlemmer, så er der knap 200 ombord. Og I får ansvaret for, at de kommer alle sammen levende ned. Det kan I godt klare, ikke? Bare jeg får en kasket, så er jeg glad. Eskil og Cecilie kommer ikke til at flyve i et rigtigt fly. De får i stedet lov til at prøve kræfter med en simulator, der fungerer præcis som en rigtig Boeing 737. Så jeg vil bedømme både den individuelle præstation ved for eksempel landingerne, og så vil jeg kigge på, hvordan de fungerer i et holdsamarbejde. Jeg er så spændt på at se, hvordan det så er i praksis, men jeg synes, det giver helt god mening. Jeg havde frygtet, at der var flere knapper, man skulle forholde sig til. Ja. Det er der sikkert også, når man skal være rigtig pilot. Men altså med alle de der guldmedaljer, du har derhjemme, hvordan ville du så have det, hvis jeg slår dig? Det vil jeg da være rigtig ked af. Det skal jeg da ærligt indrømme. Hvor vil jeg gerne. Hvor vil jeg gerne. Efter en times undervisning skal Cecilie og Eskil i gang med deres første udfordring. De skal prøve at lande flyet. Jens Christian Frost bedømmer, hvem der klarer det bedst. Wow! Der har vi simpelthen en cockpit. Ej, det ser altså meget. Højre eller venstre? Er det et computerbillede, det her? Ja. Ej, hvor er det vildt. Det er fuldstændig ligesom at kigge ud. Og der er trafik og det hele. Er vi i Kastrup? Vi er i Kastrup, ja. Vi ser ofte, at den individuelle præstation er bedst for mænd i forhold til kvinder, men holdindsatsen og selvfølgelig multitasking er rigtig god for pigerne. Og all in all, så kommer vi ud med et ret jævnt resultat, at de performer lige godt. Det er super fedt, men jeg får faktisk nogle nerver på, som jeg lige skal have under kontrol, hvis jeg skal vise ham gulddrengen derinde, hvad en sølvmedalje er. Your controls. Ikke dykke efter den. Perfekt. Og så begynder du at styre på jorden ved hjælp af dine pedaler. Er du klar? Ja. Så flyver vi. Okay. Små bevægelser. Hånden op på gashåndtaget igen. Og så fortsætter du ind. Tag gassen meget stille og roligt tilbage. Løft næsen. Løft næsen. Ja. Det sker. Vi prøver igen. Efter et par mislykkede forsøg, begynder Cecilie Bæk at få bedre styr på den 70 tons tunge maskine. Absolut nødvendigt. Godkendt. Juhu! Eskil Ebbesen får en pæn start, men han må også lige en tur ned og kysse asfalten. Så du skal give dig selv lidt mere tid, Esben. Du er lidt hurtig på det her. Ja, så tæller det. Føler du dig klar? Yes, jeg føler mig klar. Godt. Your controls. Thank you very much. God landing lige på centerlinjen denne gang. Jeg synes jo egentlig, det er gået fint. Altså, jeg er jo kommet ned. Første opgave er slut. Eskil lagde godt ud, men improviserede mere, end flykaptajnen kunne lide. Desværre på landingerne går han sin egen vej.
Og det gør så også, at vi har en vis udfordring, og der viser det så, at Cecilie er langt den bedste. Cecilie fører altså udfordringen. Flyvning i store maskiner er et holdarbejde. I den sidste opgave skal de derfor både testes i at manøvrere flyet og i at assistere som co-pilot. Flat 15, Eskil. Jeps. Det var flot. Du kom lige imellem. Så giver du gas nu. Ja, der skal være lidt spænding, ikke? Cecilies manøvre sejler let, og Eskil tøver, da han kan se, at Cecilie er på vej ud i problemer. Skal jeg tage gassen? Ja, hvis lige venter til 50, ikke? Der crashede vi, Eskil. Ja, det kan jeg huske. Så nu har jeg slået Eskil Ebbesen og 200 feststemte danskere ihjel. Vi må prøve at se, om jeg kan lære at leve med. Så er det den olympiske mesters tur til at manøvrere med flyet, og Cecilie skal sørge for at assistere. Vi kører den op. Ja. Eskils kontrol over flyet går rigtig godt. Cecilie, giver du lige lidt mere gas? Og Cecilie har ingen problemer med at skære igennem som co-pilot. Gear down. Flat 15. 30. Flat 30. Ja. Hvad siger jeg så? Det klarer I selv. Flyet er landet, men hvem har samlet set gjort det bedst? Cecilie vandt landingsøvelserne, Eskil Ebbesen var bedst til at manøvrere flyet, og Cecilie var den bedste co-pilot. Så Pilot of the Year, det bliver dig og denne her. Cecilie tog altså guldet på point, og Eskil får sølv. Og han får desuden lov til at bære kaptajnkasketten, fordi han fik alle sikkert ned til sidst. Tak for kampen. Ja. Skal vi tage en tur til? Skal jeg til Mallorca igen, ikke? Har lidt koldt, synes jeg. Præcis.